Jeg skal starte i første klasse i dag. Jeg glæder mig rigtig meget til at se de andre. Jamen, det er altid så sjovt. Nu skal du bare se her. Nu får du flaske vand, og jeg har givet pollychokolade med. Så det skal du lige med i tasken, ikke? Og så skal du lige huske en bønne også. Og så skal vi huske. Og så har du en løgle, hvis du vil være hjemme. Jeg glæder mig sådan til at vise de andre. Og jeg kan se, at du har mere på nettet. Prøv lige at kigge efter. Det er sådan der nye flotte Jamen, det er jo det, ikke også? Jeg glæder mig til at vise de andre, hvad jeg har fået. Det kan jeg godt glæde mig til at se dem igen nu her efter sommerferien. Så får du nye kammerater i år, og det er så fedt. Rigtig meget. Det kan jeg godt forstå. Men ved du hvad, kan du nu tage den der taske rundt, så går vi hjem i skolen, fordi det nærmer sig jo alligevel. Skulle vi ikke lige have taget et billede? Det er trods alt den første skoledag. Jeg glæder mig også. Jeg føler, ja, det er så dejligt. Føler du mig ikke? Jeg ved, at vi skal ud og have lidt tøj på. Ja, fordi vi skal ud og gå. Ja. Farvel, far. Moin, moin. Nå, så skal du i skole. Okay, Det var dejligt. Jeg glæder mig til at se dig. Tak. Du må også have en god dag. Og så ses vi, når du har været i skole. Det kan jeg godt forstå. Men nu er det rigtig godt. Og optager dig ordentligt. Og så kan du lige få dine ting. Ja, tag nøglen. Prøv at jeg skal have penge. Ja, okay, skal jeg nok. Ja, hej. Hej, hej. Hvad så? Hvad skal du? Jeg skal i skole. Jeg skal starte i første klasse i dag. Har du fået en taske med? Har du spændende i tasken? Hvad har du fået med? Ja, jeg har en dyb dag. Pas godt på det. Ikke af for det. Det er helt nyt. Pas godt på det. Jeg har fået sådan nogle rigtig fine ting her i mit køkken. Skal du bruge den? Ja da. Hvad er den her? Ej, jeg skal lige have den igen. Du må ikke bare tage den. Ej, du må da ikke knække Den er rigtig fin. Nej, det skal vi knække. Ja, ej, I må ikke ødelægge min blyant. Den er helt ny. Det er jo godt. Og jeg har lovet min bror, at skole hele, og jeg skal lade mig. Jeg skulle ikke i andre klasse. Ej, ved I hvad, I må ikke tage dine ting. Men det kan vi. Det smager godt. Nej, det er ikke med også. Mange vi ikke. Mange vi ikke. Jo, Ja. I må ikke tage mine penge. Vi har ikke taget det hele. Hvad er taget det? Så. Vil du med på tanken? Ja, det er. Det kommer helt dumt. Kæft, du kan se min ud, det kan du. Unge dame, det har ringet. Se lige, hvad klokken er. Har du set det? Prøv at se. Se nu. Har du hørt det? 2 minutter siden. Hvad er der? En meter. Hvis det så kommer afsted. Jamen, de store, de har... Kom så afsted med dig. Og det er nu. Jamen, de har bare hældt mine ting ud. Og der er mine ting. Op.